I dag er en rigtig vigtig dag for os, fordi vi har lige fået meddelelse om, at vikingeskibshallen er blevet affredet af kulturministeren. Og det gør det muligt for os at komme videre med en fremtidssikret løsning, hvor vi kan sikre vores vikingeskibe og hele udviklingen af fremtidens museum. Vi har været i den her ulykkelige situation igennem mange år, at vi forgæves har forsøgt at skaffe penge til at få renoveret den store vikingeskibshal. Og sideløbende med det, så er vi blevet ramt af den her udfordring med stormfloden, som har, hvad skal man sige, øget vores bekymring, ikke bare for bygningen, men især også for de 5 skibe, som bygningen skal tage vare på. Så efter i mange, mange år at have haft vores hovedfokus på at forsøge at redde selve vikingeskibshallen, så har vi gennem de senere år langsomt flyttet vores fokus over til at redde de 5 skibe, som jo er en umistelig kulturarv. Og vi har stået i det her mærkelige dilemma, at vi på den ene side har haft ansvar for en fredet bygning, som er sådan et enestående repræsentant for et bygningsværk fra de optimistiske 60'ere. Og så har vi samtidig ansvar for det her stykke helt umistelige 1000 år gamle kulturarv, som jo er vores allesammens, altså ikke bare danskerne, men også hele Europas kulturarv, de 5 vikingeskibe. Og de her stormfloder, som har ramt os, de har jo skabt nogle uoprettelige skader på vikingeskibshallen, og har samtidig øget vores bevidsthed om de udfordringer, vi står med omkring klimaudvikling og vandstandsstigning på lidt længere sigt. Så den her affredning, den løser den binding, som fredningen har skabt på de løsningsforslag, vi kan tænke, og den skaber et udgangspunkt for at gå ind og tænke et fremtidigt museum, som ligesom på forhånd forbereder sig til at håndtere alle de udfordringer, der ligger omkring kraftige nedbørsmængder og stigende vandstand og hyppigere stormflod osv. Og det, der bliver spændende for os i udviklingen af det museum, at der er mange ting, der bliver spændende, men en af de ting, vi får brug for, det er at blive meget, meget klogere på, hvad er det så faktisk, en fremtidig bygning skal kunne klare, hvis den skal kunne klare sig selv. Og det handler jo om mere detaljerede prognoser for udvikling af vandstand, for udvikling af grundvandstand og for sammenhæng mellem de ting. Fordi vikingeskibshallen ligger jo nede for bunden af en stor bakke og lige i overgang mellem land og fjord. Og det giver nogle helt særlige udfordringer i forhold til det her med, hvad sker der egentlig også med grundvandstanden, når vandstanden i fjorden stiger og når der er kraftig nedbør, som vi også kan tage højde for i udviklingen af den nye bygning. Så det bliver hele det her problem med vand, hvad enten det kommer ned som regn, eller det kommer som fjordstigninger eller stigninger i havvandstanden, det bliver sådan helt centrale elementer i vores mulighed for at udvikle en fremtidssikret bygning.